Hej og velkommen til. Her er Noel Christensen fra cykelstart.dk. Og i dag skal vi kigge nærmere på den her cykellygte fra Letlands, der hedder Hokus Focus. Det er lidt spøjs navn. Refererer egentlig til en fokusfunktion, den har, lygten. Men hvorfor den lige skal hedde Hokus Focus, det der må jeg være svaret skyldigt. Den er udført i lækker flyaluminium. Føles super godt i hånden. Det er en lygte af høj kvalitet. Det kan man tydeligt mærke, når man får den i hånden. Men stadigvæk i et ret kompakt design. Hernede nederst tænd og sluk knap, en hægte her, så du kan hægte den fast i en kabin, have dit tøj, nøglering, hvad du nu ønsker. Og selve fokusfunktionen fungerer ved, at du skruer her, og så kan du lave lyskeglen større eller mindre. Den har en funktion, det er, at du kan slukke den, og du kan tænde den. Størrelsen på lyskeglen bestemmer ved at skrue på den, og jo længere du går væk, jo større bliver lyskejlen naturligvis. Igen, kraftigt LED-lys, som er en rigtig god lommelygte. Modellen her, den kan naturligvis også monteres på en cykel via et cykelbeslag, som er tilbehør dog. Der kommer en anmeldelse på cykelstart.dk, som jeg håber, I vil læse. Tak fordi I så med.